blik til gennem sagde. Læs en gang om hans blik, så bliver det sikkert så bedre. Gør det, hvad? Kun sagde. Kalam. Sopir masih tercepet. Hvad er det, Mlytios var som er? Er det Mlytios? Ja, Mlytios. Det er bare. Ja, Mlytios kan man lige måde. Det er ikke langt. Det er ikke langt. Mlytios. Er det, orangnya gimana, Pak? Orangnya ke rumah saya KP ya. MC ya? Ya.
sama nih bis ya. Berdua sama nih dia. Orang semua binder. Kayak motor kalau karena ana sing perumahan mesti akhirnya sing gua mau. Lah ne peser. Kayak nyuteng aku, kok tak syuting ngono. Syuting stinge.